Sådan en max swag der, det vil jeg altså også lige have. Så skal der jeg har low money. Det falder noget magi nu. Jeg går Nova. Du skal dem her, by the way. Come on, chop, chop. Hvad skal I har spillere? Ja. Ja, vi rammer. Streak her. Derude, ja. Det fik jeg sagt for tidligt. Sygt. Ej! Får du dem? Nu var det mit.